Hej. Det her er nok den mest random video, jeg nogensinde har lavet, og muligvis nogensinde kommer til. Det bliver improvisation. Det bliver tale bare lige fra klokken er 2 minutter over 8. Det er torsdag den 24. august. Og jeg er lige vågnet med en drøm. Fra en drøm. Som ligesom sådan fra den drøm vågnede jeg med en klar intuition om, at jeg skal lave de her videoer, fordi at jeg har noget, jeg kan fortælle. For 2 nætter siden, mens jeg skulle til at sove, så fik jeg også den her indskudte tanke om, at jeg skulle lave de her videoer, fordi at der er det her, jeg gerne vil fortælle. Og jeg ved ikke, om jeg nogensinde får det fortalt ellers. Jeg vil gerne skrive en bog. Det kan måske stadig blive. Men nu starter vi i hvert fald her. Historien, jeg gerne vil fortælle, starter mange steder. Den starter for måske næsten 14 milliarder år siden. Med noget, nogen kalder Big Bang. Det starter måske for 23 år og 8 måneder og 20 dage siden. Det starter måske den 7. maj 2010. Det starter mange steder. Hver dag, der har været. Men jeg vil starte omkring 2010. Jeg vil starte med at forklare omkring den 7. maj 2010. Det er den dag, som går over i min historie. Som dagen, jeg mødte det ukendte. Som dagen for mit allerførste svampebesøg. Jeg var nogle uger, måske forinden, blevet fortalt omkring svampe af en af mine venner, der hedder Morten. Venners venner. Jeg er en, som skulle gå hen og blive min ven. Jeg er en, som skulle gå hen og blive betragtet som en af mine nærmere.
han fortæller mig om svampe. Om en oplevelse, han har haft sammen med en veninde. Og til at starte med tænker jeg, nej shit, det skal jeg aldrig nogensinde det der. Fuck, det er for fucked up. Men alligevel efter noget tid, så bliver jeg interesseret nok i det. Og nogle tid efter, spolet frem til omkring den 7. maj, så Morten fat i mig og siger, at han har kunnet få fat i de her svampe, og hvis jeg stadig havde lyst, så kunne vi tage på trip. Så det gør vi. Vi gør det hjemme hos en af vores kammerater, Ulrik, som har en dejlig lejlighed, hvor i at Morten bor for tiden, hvor vi kan være, hvor vi kan trippe. Og hvor Ulrik også vil være der, men han vil ikke trippe. Det giver mig en eller anden fornemmelse af sikkerhed, tror jeg, når jeg tænker tilbage. Så kan vi deaktivere en pauseskærm. Vi starter med at tage vi har 3 gram. Ja, måske jeg skulle til at Morten havde forstået vigtigheden af, at der var rigtig hyggeligt og rart, når det bare man skulle trippe, så han havde brugt dagen op til trippet på at gøre det rum, vi skulle trippe i, rigtig, rigtig behageligt og rigtig, rigtig hyggeligt. Med blomster, med billeder, med spejle er vigtigt, spejle er sjovere, spejle er puder og dyner på gulvet, så vi bare ligge og flyde ud. Og da Morten samler mig op, handler vi lidt ind af gode ting og sager, fordi at det har Morten også oplevet rart, som frisk frugt, noget dejligt at drikke, sodavand, kakao, noget is, random nice shit. I hvert fald hvad jeg tænkte på som nice dengang. Det skal vi se altså mange gange. Morten har fået fat på de her svampe, og de svampe han har er 3 gram af noget der hedder spidsnøgenhat, som er en svamp der gror i Danmark. Og åbenbart også lidt flere steder. Det er en rigtig fantastisk svamp. Meget potent, og jeg ved. Så vi deler de her 3 gram i 1,5 gram til svært, som ikke lyder meget. Og så måske ville være det i dag, men som på det tidspunkt var alt. Hvad hedder det? Starter med at tage 1,5 gram. Det er der vi starter. Vi starter at snakke, sidder og rulle nogle joints. Vi er ude på stedet og køber skum, køber chat. Og inden vi skal spise svampene, beslutter vi for at have pizza. Så vi går op til pizzeria og bestiller en pepperoni pizza, tror jeg det er, med masser af champignoner på, fordi det var sjovt med svampe, champignoner. Haha. Og så går vi op i 7-Eleven, fordi vi skal købe nogle smør. På den her 7-Eleven, der står der en gammel skoleveninde af min, som jeg hilser på, som jeg ikke har set siden jeg stoppede på den skole. Teknisk skole. Det skal vise sig at være en af mange sjove sammentræfter med fortiden, som kommer til at trick min hukommelse.
bevidsthed i hvert fald, det næste meget langt stykke tid. Vi går så tilbage, spiser vores pizza lidt af en stegesvær, tror jeg, eller 2. Og jeg beslutter mig så for at spise noget af den her svamp på pizzaen. Så jeg hælder et halvt gram, tror jeg, at 1 gram af den ud på pizzaen og spiser den. Og det er meget tørt, det her svamp, fordi vi hakkede det sådan helt, sådan nærmest blendede det ud over sådan pizzaen. Det var som om, at der var noget meget tørt på, så det var meget at spise, klappede det sammen i nogle slices, så blev det lidt nemmere, det maskede smagen. Og efter at have spist den første, så går der lidt tid, ryger nogle joints. En joint måske i virkeligheden bare, der går ikke så lang tid. Og så efter lidt tid, jeg kan ikke huske hvor længe, vælger vi at reducere. Morten har også taget cirka 1 gram på det tidspunkt. Jeg har så købt sådan nogle chokoladefyldte muffins, som jeg tager toppen af. Så propper jeg det sidste af det her svamp ind i muffin og låget på. Og spiser så det sidste sammen med den her muffin. Det maskerede igen smagen og var nemt at indtage. Morten kæmper vist lidt med sin svampe et stykke tid, og så kommer det meste af den sidste ned. Til at starte med bliver vi lidt mere, jeg kan begynde at mærke, at det virker, at vi bliver meget pjattede. For os meget svært ved at holde fast i sådan en lineær tænkning. Sådan de ting, vi snakker om, er meget præget af, at et eller andet er ændret i hvert fald. Det er meget bare sådan random, plat, uden substans til, vi snakker om. Prøver at finde ud af, hvor meget det egentlig er, vi har taget, og hvor længe siden der vi har taget det. Prøver at regne, hvilket overhovedet ikke virker længere, selvom alt, hvad vi skulle regne frem til, var 1,5 plus 1,5 og 3. Men det var helt håbløst. På et tidspunkt imellem af den her snak, så får jeg en underlig fornemmelse. Og jeg siger til Morten, at Morten, det er som om der er nogen, der står og kigger ind. Og Morten siger så til mig, at hvorfor jeg ikke prøver at vende mig om og se, hvem det er. Som om jeg bare forstår, hvad det er, han skal sige, som at det er det mest random, jeg nogensinde har hørt. Fordi det var ikke som om, der stod og kiggede ind i lokalet. Det var som om, der stod og hørte. Der var en, der kiggede ind i mig. Så jeg skulle vende mig selv op ind i mig og kigge. Morten ligger vist allerede nede på gulvet på det tidspunkt, og synes er lidt spacey. Så ligger jeg mig ned på gulvet på de her madrasser. Sådan ligger sådan. Og det skal så vise sig at være start på en vild rejse, kryds og tværs af tid. For i det jeg lukker øjnene, går der måske et øjeblik jeg ikke bemærker, ikke føler, ikke fornemmer, ikke har bevidsthed omkring. Så vågner jeg op et nyt sted i en drøm. Men det er ikke en drøm for mig. Jeg kan ikke skelne det. Jeg oplever det ikke som en drøm. Jeg har heller ikke nogen vidsthed om, at jeg er den her krop, eller at jeg er mig. Som man jo som ofte ikke har i drømmen. Men jeg lever den her drøm, som skiller sig ud fra andre drømme i mit liv ved, at jeg står op,
hverdag og går i seng, føles det som om jeg har et liv, der går rundt og rundt. En tilværelse, som jeg har en tilværelse her. Og det går på i lang tid. Den her drøm står på længe. Og så pludselig så vågner jeg, eller jeg får en indskydelse i den her drøm, som siger, hey Kasper, du er bare på svampe. Og i det øjeblik jeg får den indskydelse i drømmen, at hey, jeg er bare på svampe, så kollapser den drøm, for at bruge nogle ord. Jeg sådan vågner op, det hele snører sig sammen, og jeg vågner op, eller jeg vågner ind i en ny drøm. Nyt liv, nyt sted, nye personer, ny krop, ny historie, som så tager samme form igen. En hel tilværelse af dage, der går rundt, måneder, år. Et liv som vi kender det alle sammen. Indtil jeg får en indskydelse af, at hey, det her det er bare, jeg er bare på svampe. Det hele snører sig sammen igen, drømmen kollapser, og jeg vågner ind i en ny drøm. Det her sker rigtig mange gange. Og drømmene foregår ikke bare her i den her tid. Drømmene er sådan, det er forskellige tider gennem historien. Det er længe siden nu. Og vi kunne til, hvornår og hvor jeg har været. Er lidt sløret. Og det er heller ikke det vigtige, føler jeg. Men jeg vågner ind eller op af drømmene, ind i nye kollapsende drømme. Og indimellem er det som om jeg får et spark ud her til hvor end her som nu lige er. Den her krop, eller den her opfattelse af krop, eller drøm, virkelighed, hvad det her er. Jeg vågner op hertil. Og husker mine drømme, husker de her andre tilværelser, at jeg er vågnet op fra en drøm til en ny drøm, til en ny drøm, til en ny drøm, til en ny drøm, som russiske drøm. Og det er vigtigt sådan at prøve at forklare mig selv, når jeg vågner op her. Hvad fanden er det? Det er som om, at der er drømme, eller det er som om, der er historier, der bliver fortalt. Altså, en film, det er små film, jeg oplever. At det er som en helt egen virkelighed inde i mit hoved. Fordi der er flere virkeligheder i virkeligheden. Men det er svært for mig at sætte ord på det tidspunkt, så jeg falder sådan tit bare hen igen. Lægger mig ned, sådan, what the fuck, det er for svært at overskue. Og hver gang jeg lægger mig ned, så fortsætter det. Drøm i drøm, i drøm, i drøm. Vågne op. Ind i ny drøm, ind i ny drøm. Ny tilværelse, ny liv. Men den samme påmindelse. Indskydelse hver gang, at hey, jeg er bare på svampe. Og vågner op. Jeg vågner op på et tidspunkt herud til totalt skrækslagenagtigt blik i mit ansigt. Fordi jeg også har optaget en video på et tidspunkt. Fordi jeg optog video i løbet af trippet. Og havde glemt det i løbet af trippet, at jeg optog. Så har jeg godt indblikket i det her trip. I hvert fald i hvordan jeg selv så ud og reagerede. Jeg vågner op med det her meget vantro. Så sådan lidt. Og siger til mig selv, eller nærmest råber ud i lokalet. Hvordan kan man overhovedet kalde det her at vågne op? Fordi jeg jo vågner op adskillige gange i drømmene. Man ryger fra en drøm til en anden drøm, til en tredje drøm, til en fjerde drøm, til en femte drøm. Og så fremledes.
Jeg lægger mig så bare ned igen. Så jeg drømmer hen igen og igen. Jeg tror, jeg vågner op i alle 3 gange hertil. Det er ikke helt. Flere gange, mange, men 3 store gange. Og så begynder det som om, at det begynder at ebbe ud. Hvor altså hver gang vi så bare ligger os hen igen, sådan, bare lige for, wow, det har været stort. Det har været omsiggribende, det har været intenst. Morten og jeg, vi har mødt hinanden. Vi har fælles drømning. I nogle af de her drømme, jeg tror at Morten har oplevet det på samme måde. I hvert fald så møder vi hinanden i drømmene og vågner op og kan huske, at vi lige har mødt hinanden et andet sted i de her drømme her. Så vi har drømt sammen. Og på et tidspunkt ligger vi, og Morten siger, de der visker. Og jeg hører ham ikke her, siger han igen, de der visker. Og jeg siger til ham, de der visker. Og så har vi sådan meget synkron. De der visker. Lyver. Håber vi bare ikke munden på hinanden lige pludselig. Men efter at det begynder at blive mindre intenst, at man ikke falder lige så dybt hen, så falder man stadigvæk dybt hen på en måde. Drømmen er ikke så omsiggribende længere. Perioden i den her tid, målt via videoen, er ikke lige så lang tid. Man ligger og nej, det sker igen. Og man er sådan virkelig, fuck, nu er det næsten ved at være hårdt nok. Og jeg kan huske, at Morten, han på vej ud af det her trip, får det sådan lidt dårligt over, at han ikke rigtig kan over. Det virker på mig som om, han ikke rigtig kan overskue, hvad der er virkelig længere. Hvor vores trip sitter Ulrik, som må sige, hey, det er bare stoffer, drik noget vand. En kommentar, der bliver været meget sjov med igennem tiden fremover. For hvad er bare stoffer? Men vand er godt, vand er liv. Mens vi bare ligger der og ryger frem og tilbage de sidste gange, uden at falde lige så dybt ned i hullet hver gang, så begynder det at give mere slip. Og det er rart. Fordi endelig kan man begynde at bare sådan filosofere lidt over, hvad det her lige har været for en total mindbending, hjernevridende oplevelse. En oplevelse, der fra opleverens perspektiv har bukket, bøjet, brudt regler og love omkring tid og sted. Fordi det føles som om, man har været i forskellige tidsalder, forskellige steder i verden, hele liv, hele til hver lange stræk af liv. Og andre personer med identitet og opfattelse med historie. Og her har vi bare ligget i 6-8 timer, og det giver ingen mening. Men alligevel giver det en eller anden sær form for perfekt mening. Min konklusion er ligegyldig. Det var min første svampetrip. Og i de næste mange måneder fremover tager jeg ikke noget psykedelisk stof. Jeg ryger så en masse hash stadig.
Jeg har en kæreste, jeg har nogle venner, og min tid går meget med at være sammen med dem, drikke, gå i byen, holde sabbatår. Indtil en gang i september, den 24. september 2010 for at være helt præcis. Der skriver en kammerat til mig, som jeg har fortalt om det her svampetrip, og som jeg har fortalt om, at jeg rigtig gerne ville på trip på svampe igen på et tidspunkt i en nær fremtid. Skriver til mig og spørger, om jeg stadigvæk ville være interesseret i at trippe på svampe. Det vil jeg jo rigtig gerne. Så siger han, at han har fået kontakt med den her dreng, der hedder David, som mener, at han kender mig, men som jeg ikke kan huske overhovedet. Og han har fortalt Patrick her, min kammerat, omkring nogle små frø, der hedder Hawaiian Baby Wood Rose, som er lidt ligesom svampe. Det er lidt ligesom svampe. I hvert fald er det en psykedelisk plante. Og jeg indvilger og siger, ja, det kunne være fedt, men jeg tror allerede, jeg måske havde en aftale, eller et eller andet gjorde i hvert fald, at jeg havde en lyst til at tage vores 4. ven med. En 3. ven, for jeg kender jo ikke David endnu, der hedder Sebastian. Og jeg overtaler ham lidt, at han vil gerne. Som om han næsten må slæbes med i det, men han vil gerne til sidst alligevel. Og der går nogle timer, og vi kommer forbi en butik, der hedder Etnoplanet, og køber de her frø, som koster 200 kroner. For de frø, der skal til, for at vi 3 kan få en tur ude i eventyret. Og vi mødes så med ham og David på Christianshavns station, eller Christianshavns Torv. Og jeg bliver ret overrasket, fordi det er en lille dreng på en måde. En gammel mand på en anden måde. En gammel sjæl. Og jeg tror allerede der bliver jeg betaget af ham. Men vi handler i hvert fald ind. Køber en nice ting. Kakao. Drikkevarer. Ting til at snakke. Berygtet Mariekiks. Og lige der udspiller der sig noget drama, hvor at Sebastian lige pludselig ikke, så det virker som om han næsten lige pludselig ikke kan være med alligevel, fordi hans veninde og bofælle på et tidspunkt har låst sig ude, og har ingen mad, og det hele er meget tragisk for hende. Og hun vil have, at Sebastian skal løse det. Hvilket han ikke vil, fordi han vil gerne det her faktisk. Der er noget i ham, der gerne vil det. Altså han skændes rigtig meget med hende rigtig over telefonen, og får sat den derfra umiddelbart. Lidt fra i hvert fald. Det er også ligegyldigt. Han ender med at tage med ned, og vi sidder også nede på en eng, der ligger et lille stykke fra Christianshavns Torv i forbindelse med kanalen. Nede ved Roklubben. Tror jeg det hedder. Det er også det. I kan selv finde det, sige. Og der sidder vi, og så får vi at vide af Davids, hvordan de her frø skal tit beredes, fordi der skal gøres det ved dem. Der er sådan en skal på dem, der skal pilles, og så skal de knuses. Og de her frø er nogle hårde motherfuckers. De er virkelig hårde, og de skal knuses, og vi prøver at finde ud af, hvordan delen vi kan knuse. Man kan ikke bare gøre det sådan på en nem måde.
kan ikke bare male det med metodestik, det er sådan ret svært. Men vi finder nogle store fliser og får dem knust, og kæmpe arbejde. Men det er fedt. Så bliver de her små frø knust, så skal de ligge i sådan noget limesaft og sådan i mørke i en halv time. Så skal de ligge i juice i en halv time. Og undervejs der snakker vi, lærer hinanden lidt at kende, lærer David lidt at kende, fordi vi 3 andre kender godt hinanden i forvejen. Og ryger nogle joints, hygger, og så begynder vi at indtage det her, at det skal drikkes over en halv time. Det er meget vigtigt, at man ikke indtager det hurtigere end en halv time, fordi det vil opsætte maven, det vil gøre maven urolig, for det er åbenbart lidt hårdt for maven, får vi at vide. Så det gør vi stille og roligt, for at indtage det her over en halv time, gradvist, for skudt af hinanden lidt. Og efter vi har indtaget det, stadig kører lidt joints, snakker vi, har det sjovt, pjatter lidt. Og pludselig så gør det op for Sebastian, at han skal hjem, fordi at hans ven Nick er kommet hjem fra et eller andet, jeg tror han hedder sig, hvis det han er. Og Sebastian bliver nødt til at gå, fordi han skal mødes med ham her. For det skal han bare, så man også har lyst til at blive. Så vælger han alligevel at gå. Så er vi bare os 3 tilbage. Patrick og David og jeg. Jeg kan ikke rigtig huske, hvad vi foretager. Så jeg tror bare, vi snakker lidt. Vi snakker ikke så meget. Slapper af. Ryger nogle joints. Og begynder at mærke, hvordan det her virker. Og på et tidspunkt, så er der et eller andet af os, der foreslår, om vi skal sidde os over på en anden bænk med bord, som er ved siden af der, hvor vi sad. Fordi der er ikke alt muligt shit ud over hele bordet, som der er på det andet bord, så kunne vi sidde os op på bordet sammen. Så det gør vi. Og sidder der lidt. Uden at føle noget, og så lige pludselig. Jeg kan ikke huske indledningen, altså optakten, så meget. Men lige pludselig, så er der en følelse. Der er en helt klar følelse. Det er en vanvittig oplevelse. Af ikke længere at være ikke længere have nogen sådan skillelinje. Ikke at man flyder ud med alt hvad der er af bordet, hvad sådan smelter overhovedet ikke. Mere at jeg ikke bare er begrænset til at være mig. Og med det mener jeg, at mine tanker ikke bare er for sig selv. At mine følelser, jeg mærker, ikke bare er for sig selv. At jeg ikke længere er i ene rum med mig selv, inde i mig selv. Men at jeg pludselig deler indre rum med de andre, med David og med Patrick. Jeg tror måske, at det var tomheden, at der ikke var nogen tanker, der gjorde dig opmærksom på det. Men at man pludselig kunne føle de andre på en måde, man ikke har følt noget før. Og vi bliver alle 3 ret hurtigt simultant opmærksom på, at der er den her ikke bare forbindelse, men nedbrydning af grænser imellem os, at der ikke længere er noget separat jeg fra hinanden imellem os. Og den eneste sådan kommunikation, vi foretager verbalt, er i os, fordi vi bliver nødt til jeg bliver nødt til et par gange at
lige sådan forhøre mig sådan, wow, er det kun mig, der oplever det her? Og de andre sådan i samme, altså i splitsekundet, de bliver spurgt om. Så wow, de er der også. Og der bliver jo ikke sagt, hvor, hvad, og hvordan. Fordi det er bare ingen grænser. Vi er bare i hinanden. Tanker, følelser, hukommelse, minder. Ingen bånd eller ingen afgrænsninger. Men alligevel en identifikation. Og pludselig står det så bare som en lyn på en klar himmel, at David her kender jeg jo. Jeg har jo skrevet med ham før. Jeg kender jo godt drengen. Det viser sig, at eller godt for mig, at for 3 år siden, 3 år før det, havde jeg skrevet med ham og lært ham at kende. Og så mistede pludselig kontakt til ham. Og det var virkelig det var virkelig ophidsende på rigtig mange gode måder at opdage, at den her dreng var den her dreng. Som om at jeg altid havde kendt ham. Som om at jeg huskede ham for mange gange før det her. Jeg huskede ham for mange andre drenge måske. Vi sidder på det her bord et stykke tid og har den her meget intime med sig selv og os selv oplevelse af ikke at have nogen grænse mellem os. Og pludselig begynder det at regne. Som bliver vores key til, vi skal pakke alle de her ting sammen, og vi er så blæst. Vi kan ikke håndtere noget. Altså, havde vi bare kunne sidde på det bord resten af tiden, så havde det været det, hvad vi havde gjort. Tror jeg. Med regnen ville, at vi skulle videre. Så vi farer rundt og prøver at pakke de her ting, og der er ikke rigtig nogen af os, der kan holde noget i hænderne for sådan mere end et par sekunder ad gangen, fordi vi kan ikke overskue, at der er ting, og der skal pakkes ned i tasker, og bla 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 bla. Det er fuldstændig urimeligt. Og der er en pakke åben Marie kiks, som vi sådan deler ind imellem hinanden. Så hold lige den her, fordi kiksene, ja, vi har brug for de her kiks her, vi kan spise dem. Og når 2 af os render rundt og laver noget, så står den tredje af Marie kiks. Og det hele er bare så meget kaos og uoverskueligt og rigtig fucked up, men rigtig sjovt. Men vi får endelig pakket alle de her ting sammen og prøver sådan at lyse rundt. Det er imidlertid blevet lidt mørkt. Okay, vi har det hele. Og så skal vi prøve at komme ud her fra den her plæne her, for de ting, så tager vi op på Christiania og finder noget læ. Og da vi først kommer ud, kan vi ikke genkende, hvor vi er. Fordi vi dels hallucinerer en smule. Ikke sådan voldsomt, bare sådan, det hele er sådan lidt anderledes at se på. Og vi starter med at gå til venstre, hvor vi måske skulle have gået til højre. Og så er det jo vi starter. Fordi vi kan ikke huske overhovedet. Jeg tror ikke, der er nogen af os, der nogensinde har været der før, faktisk. Så vi går forkert, og vi går et sted hen, vi aldrig har set før. Og kan ikke få det til at give mening. Hvordan at vi lige er gået ud, hvorfra vi kom. Men at vi er gået ud et sted, vi aldrig har været før, og aldrig kan genkende, og bare det hele er meget underligt. Og jeg får en fornemmelse af, at det er ikke virkeligt. Det er så meget ikke virkeligt. Og vi
prøver jeg sådan at finde rundt i, hvad fanden der sker. Der er en taske, som er gået i stykker, eller som skal lynes eller et eller andet, som vi sidder i som døråbning. Og jeg sidder og prøver at få lys på den her taske, så jeg kan få den lavet. Og lige mens så står David og Patrick og kigger ned på mig, jeg får en sær følelse af, at det hele afhænger af mig. De sætter lidt deres lid til, at jeg kan finde ud af det her, føler jeg. Og efter at have fået lavet den her taske, tror jeg, at også opgav jeg tasken måske i virkeligheden. Jeg tror, det var der Patricks taske gik i stykker. Så prøver vi at bevæge os længere ned af den vej, vi forstod på der, som stadigvæk var ukendt og underlig og uvirkelig for mig, at sige det mildt. Og så pludselig langt fremme føles det som om, som tågerne står som om der er nogle mennesker, men ikke helt. Det virker som nogle silhuetter. Er det mennesker? Der har ikke været nogen mennesker indtil nu, og der er nogen, der cyklede forbi, men det er som om vi ikke eksisterede for dem. Vi kunne overhovedet ikke komme i kontakt med dem. Hallo? Folk kiggede ikke på os, ikke engang drejede sig, du ved. Som folk ellers ville gøre, der var bare sådan, som om at vi bare slet ikke var der. Det ved jeg heller ikke, at vi var. Det skal vi bare. Men der er de her unge mennesker, altså silhuetter, så kommer vi hen og tættere på, kommer til dem. Jeg kan se, at det er nogle mennesker, der er nogle. Vi går hen og spørger dem. Og jeg går hen til dem sådan, hey, fuck, helt brændt her, men er I virkelig? Og at de siger, ja, de er virkelig nøje. Og får så en god grin over, hvor blæst vi er. Og sådan, okay, wow, vi er stadig i virkeligheden. Jeg tror, jeg havde nogle klare sådan flashback til, at det her, det kunne bare være en drøm, som drømmene på mit svampetrip. Det var det ikke. Tror jeg. Nej, jeg ved. Der er der sejt til siden af det. Vi får vendt om og får endelig sat rigtig kurs mod Christiania. Men i al den tid, der er gået fra, at vi begyndte at pakke sammen, til vi begyndte vores vandring ud og fra at få vildt det her ukendte sted, så har vi hele tiden holdt fast på de her Marie-kiks og spist af dem. Ligesom vi startede med at gøre. Og der er flere Marie-kiks. Og det giver hinanden den her pakke her hele tiden. Jeg kan ikke rigtig forstå, hvorfor det bliver ved med at være flere Marie-kiks, for der bare er Marie-kiks. Og jeg husker, at jeg flere gange tager bare en håndfuld Marie-kiks og kaster med dem, fordi det kan ikke passe, der er stadigvæk flere Marie-kiks. Men det er der bare. Og så kommer vi op på Christianshavns Torv. Og endelig synes det, at der er 3 Marie-kiks tilbage. Så vi tager en Marie-kiks, og det giver til os hver. Og laver en pagt om, at det her er de sidste Marie-kiks. Spiser vi den alle 3. Den sidste med Marie-kiksene for nu. Vi får bevæget os ned på Christiania, og det er omkring deres fødselsdag, så der er blevet slået telt op ude foran Woodstock, og det er jo dejligt belejligt. Der er mennesker, massevis. Folk hygger sig, der er musik. Der står sådan nærmest telt, cirkus-telt, du-agtigt op. Og vi ligger os ind under en af hendes af stolperne, og ligger os bare nede midt på jorden. Vi bliver meget atypisk for mig at gøre midt på strøden, og det virker sådan lidt, ligger vi bare sådan midt i det hele, og det er lidt forkert, men efter at have givet slip på følelsen af, at det kunne være forkert, så er det rigtig rart bare at ligge der. Og ligger bare og chiller, snakker, prøver at fatte
den oplevelse vi havde og har haft, mens vi bare sådan tripper ud, laver nogle joints, hygger. Mens vi ligger der, så kommer der 2 piger over til os, sidder sådan ned og snakker engelsk til os, amerikansk engelsk. Fortæller også om, hvad de laver i USA, og hvorfor de er her, og bla bla bla. Og har en god snak med dem, sådan meget oprigtigt, og det er hyggeligt. Indtil at de så til sidst begynder sådan at sige sådan, hey, om de skal fortælle os, should we tell them, sådan, om de skal fortælle os hvad. Og vi bliver så meget, meget hooked på den. Hvad er det, vi gerne vil fortælle os? Men det vil de så ikke fortælle os alligevel. Indtil at de så siger, at det var hyggeligt, vi smutter, eller et eller andet. Altså, lige pludselig står de over på dans. Det pureste dans. What? Har vi ikke lige sådan brugt tid på at sidde og tale engelsk med jer, og har ikke lige fortalt, at de var fra USA og alt muligt shit. Og så sådan, har I lige blevet mindfucked? Hej. Altså, wow. Og det er virkelig som om, at korthuset kollapsede for os. Sådan, what the fuck? Altså meget hysterisk, meget fantastisk. Men ja, så ligger vi ellers der og slapper lidt af. Efterhånden som det bliver køligere, og vi bliver trættere, så tager vi hjem til Nørrebro og sover. Ja. Patrick sover, David og jeg. Lærer hinanden mere at kende. Vi vælger at tage 5 USA fra i mere. Og lære hinanden lidt mere at kende. Det er virkelig den aften en kommentar, som er et citat, er nok den, der sætter præget på aftenen og på tiden fremover. Fordi David citerer en komiker. Jeg tror ikke, han ved, at han citerer komikeren. Han har bare det her citat i sit hoved, at originalt på engelsk lyder den, at we are all one consciousness, experiencing itself subjectively. All matter is merely energy condensed to a slow vibration. There's no such thing as death, and life is only a dream. We are the imagination of ourselves. Jeg ved ikke, om han husker hele citatet til at starte med, eller om det bare er, at vi alle sammen er en bevidsthed, der oplever sig selv subjektivt. Altså, det er en idé, som skal præge altid efter. Det er startdagen på et nyt, hvad der skal vise sig at blive et helt nyt liv for mig. Et helt andet liv. Et liv, der gør op med et andet liv. Og lige nu føler jeg, at jeg skal stoppe den her video her. Og så på et andet tidspunkt samle den op med at forklare videre herfra. For der sker meget. Rigtig meget det næste stykke tid. De næste 3 måneder er intense, for at sige det mildt. De ændrer alt. Hvis ikke den her dag alene har ændret alt. Hvis ikke svampet så blev et halvt år, knap et halvt år før, ændrede alt. Det ændrede ikke alt på samme måde, som det her på det måde gjorde, men det lagde grundstenene. Skal vi se, der viser. Og
var jo også hele årsagen til, hvorfor jeg overhovedet ville på det her trip. Så alting er forbundet. Namaste.